Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, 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 loved. Hej og velkommen til denne tutorial, som hedder Klaver på et kvarter. Ja, det kan man nemlig godt. Du skal nemlig kun lære 4 akkorder for at kunne spille en bred vifte af hots og hits. Det skal du lære nu på et kvarter, og der vil løbende komme sangtitler og lidt information. Og til sidst, så skal jeg lære dig 2 rundgange, altså 2 forskellige måder at spille akkorderne, så du kan spille et hav af sang. Det eneste, du skal bruge i den her tutorial klaver på et kvarter, det er en boardmarker, altså en tus, du kan viske ud igen. Så skal du bruge din højre hånd, også selvom du er venstrehåndet. Højre hånd skal spille klaver. Og så ville det være en god idé, hvis du havde nogle tangenter at trykke på. Altså et lille keyboard eller et klaver. Det første, du skal gøre, det er at finde et C. Og det gør du ved at finde et sted på dit klaver eller keyboard, hvor der er 2 sorte tangenter. Når du har fundet det, så går du lige et skridt til venstre ned på den hvide tangent. Det er vores C. Nu skriver jeg det her. Der sætter du din tommelfinger. Det er vores hovedtone. Hvis man skal bygge en akkord op, så skal man have 3 toner for, at det lyder godt. Så nu tager vi simpelthen hver anden tangent. Så har vi 3 toner. Så man tager et C, 2 toner op og 2 toner op. Det er vores første akkord, og det er sådan, man laver de andre akkorder også. Så kan man lige prøve at se, om man kan trykke alle tangenter ned sådan med lige meget kraft. Måske er der nogle fingre, der er bedre end nogle andre. Hvad for nogle fingre, du bruger, er ikke så vigtigt, kun at tommelfingeren ligger på din grundtone. Det er den første akkord. Den næste akkord, den ligger 2 toner nedenunder. 1, 2, du bygger den op på nøjagtig samme måde. Tommelfinger, spring en tangent over, spring en tangent over. Så har du din anden akkord. Den kalder vi for A, fordi det er tonen A, vi starter med. Så prøver du at spille den nogle gange. Så har vi 2 akkorder. Samme fremgangsmåde. Vi går 2 toner ned. 1, 2. Bygger den op på samme måde. Tommelfinger. Hver anden tangent. Så har du en ny akkord. Bygger dig lidt på den. Den kalder vi F. Og den fjerde akkord, den ligger et skridt opad igen. Tommelfinger. Hver anden tangent. Den hedder G. Er det vigtigt, at man kender tonerne? Nej, det er det ikke. Det vigtige er rækkefølgen af de her akkorder, som jeg lærer jer lige om lidt. Først er det vigtigt, at man simpelthen kan flytte sine fingre, sådan så fingrene ligesom er låst fast i samme greb hele tiden. Og der hele tiden er samme afstand mellem tangenterne. Man kunne spille 2 af hver. Og rækkefølgen lige nu er ikke så vigtig. Flytte lidt rundt imellem dem. Det er de 4 akkorder. Og det er dem, du skal bruge i begge rundgange. Nu skal du lære første rundgang, eller første rækkefølge af de her 4 akkorder. Så derfor så skriver jeg nu tal på, hvilken rækkefølge. Den her hedder 1. G'eren, det er nummer 2. A'eren er nummer 3. Og F'eren er nummer 4. Så er det lidt nemmere at finde rundt i. Okay, nummer 1, nummer 2, nummer 3 og nummer 4. Det kan være, at man skal gøre det endnu langsommere til en start. Læg mærke til, hvordan mine fingre ligesom hele tiden, hvis det er de 3 fingre, jeg har besluttet at bruge, de ligesom hele tiden er låst fast. Det kan også være. Hvis man nu står og har et meget fint klaver fra sin gamle oldemor, og ikke har lyst til at skrive, for det kan godt være lidt svært at få af de rigtig ægte elfenbenstangenter, som i øvrigt er ulovlige nu om dage, så kan man jo være lidt kreativ. Så finder man noget karton, og så laver man sådan et langt bælte, og jeg skal nok lægge op, hvad det er, du skal skrive på og klippe på. I virkeligheden skal du simpelthen kopiere det her
lille udsnit af klaveret. Det er sådan en fra en børnebog, hvor der er lavet tegninger, alt efter hvilken tone du spiller. Så hvis du finder dit C, som jo var den første meget vigtige tone, vi navigerede efter, to sorte toner til venstre, er der et C, så er der simpelthen tegnet en citron. Hvis man skal spille et A, som var vores anden akkord, så er der tegnet en and. Hvis du skal spille et F, så er der tegnet en faldskærm, og hvis du skal spille noget med G, så er der tegnet en globus. Og der er selvfølgelig flere toner, men det er jo ikke det, vi skal bruge. Vi skal bruge fire akkorder, C, A, F og G. Så kan man simpelthen kopiere den. Jeg lægger den op til sidst, så man kan også tage et screenshot simpelthen, og printe ud. Og så placerer man det simpelthen her på klaveret. Sådan her, sådan så det passer og spejler klaveret. Og så behøver man ikke tegne på oldemors gamle fine klaver. Så når man ligesom har fået gang i den rigtige rækkefølge af akkorder, og i et rimelig lavt øvetempo, så kan man enten synge inde i hovedet på sig selv, eller få en anden til at synge til, eller synge selv. Så kunne man sige, no woman, no cry. No woman, no cry. Eller vi kunne gå til 80'erne og sige, jeg tror, der er magi i luften. Og så kunne man jo blive i 80'erne, for det er dejligt. Så kunne man sige, den jeg elsker, den jeg elsker, elsker jeg. Man kunne også sige, ind til dig, ind til alt det søde, ind til dig, mit mandagsstævne møde. Og jeg skal nok lægge hele listen op med sange. Ofte er det omkvædet, der passer. I får lige et par stykker mere her. Den næste, det er den her fra Grease. Så vi siger, you're the one that I want, you are the one I want. Let it go, let it go, don't hold it back anymore. Eller gasoline. This is my life, this is my time, og så videre. Men på et tidspunkt, så kan man simpelthen mærke, når det flyder, og fingrene bare skifter helt af sig selv. Det var den første rundgang, altså den første rækkefølge af de fire akkorder, du har lært nu. Nå, nu skal vi ryste posen lidt. Det er de samme akkorder, fire akkorder, som du nu kan. Nu er det bare en anden rækkefølge. Så nu skriver vi nye tal på. Nu skal vi sige 1, 2, 3, 4. Så det starter man lige med at øve sig i. Nummer 1, nummer 2, nummer 3. Og hvis det er for svært at spille 2, så siger man bare, så ligger man bare lidt længere på akkorderne. Husk det her med at låse fingrene fast, så de ligesom bare har den samme position. Og det gør man bare, indtil det flyder igen. Og så kunne man synge til den her. Kunne man for eksempel synge, save tonight and fight the break of dawn, come tomorrow, tomorrow I'll be gone. Eller hello from the other side, I must have called a thousand times. Eller outlandish, Aisha, Aisha, passing me by, Aisha, Aisha, my, my, my. Eller man kunne sige, Afrika, Afrika, det bliver bedre dag for dag. Eller man kunne sige, what if God was one of us, just a snob like one of us. Eller noget lidt nyere her til sidst, den siger, alt er forbi, jeg tager mig ødelagt inden i. Jeg ved, det vil være bedst bare at stoppe, men hvordan skulle jeg kunne give dig op?
Hvis du nu er rigtig, rigtig god og allerede har lært de her fire akkorder, så kan man jo godt bruge sin venstre hånd, som jo ellers ikke laver noget, og lægge en bastone på. Og det er stort set det samme. Så nu finder vi igen et C, to sorte tangenter, og til venstre. C, to ned, A, to ned, F, en op, G. Og så gør du nøjagtigt det samme. Du kopierer simpelthen bare det, der foregår i højre. Så nu laver vi et ettal ud fra A, et total ud for F, et tretal ud for C og et firetal ud for G. Så nu er der altså to fuldstændig ens sekvenser her. Det man så gør, det er, at man har sin højre hånd til bare at køre i samme dejlige, stille og rolig øveflow her. Så kan man tage sin venstre pegefinger og følge højre hånden bare med én tone. To, tre. Kan I se, de følges ad? Så det er højre hånd spiller akkorden, og venstre hånd spiller en bastone. Og det kan godt tage lidt tid at lære, så må man bare prøve at få det til at flyde. Det kan være svært at bruge to hænder på én gang, og især venstre hånd, som ellers ikke er så aktiv, medmindre man er venstrehåndet. You stay with me, 'cause you're all I need. Og hvis man har overskud, så kan man tage to i højre hånd. Hallo, nu kører det. Så der er altså flere muligheder her. Prøv dig frem. Få højre hånd til at fungere først. Hvis det kører, så prøv med venstre hånd. Er det for svært at synge til, så have sangen ind i hovedet eller få nogle andre til at synge. Yes, det var klaver på et kvarter. Det er ret vildt, at man kan nå så langt på et kvarter bare med højre hånd og en boardmarker og fire akkorder. Så gå i gang. Se videoen igen. Øv den ene rundgang, og så kan du måske 15 sange allerede. God fornøjelse. And it's our God-forsaken right to be loved, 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 loved. So I won't hesitate.